Så FBT Gamer, i dag skal vi 999, i dag skal vi spille noget GTA Online, Kills Challenge. Vi kommer til at spille noget Kills, lave nogle Kills. Min fætter er her, jeg spiller først, og det er stadig dag. I så den der heist vi lavede, og det var i dag vi lavede den. Så laver vi en til video. Så i dag skal vi dræbe nogle online-spillere. Jeg går bare ud for, og så henter jeg en bil, og så bare for videre. Vi hører min fætters stemme, så kan I bare høre med. Halli, sker der? YouTube. Jeg skal bare ikke min normale stemme der. Like, subscribe mig i min channel. Jeg er level 165. Juhu! Zoom, zoom, zoom. Swag, swag, swag. Ups, jeg mente 166. Swag, swag, swag. Okay, så starter vi bare, gutter, og så ser I bare, og jeg tager min Z-Type. Den er fed. Eller T20. Ja, det ser vi på, men jeg kan godt lide Z-Type. Jeg putter rigtig fed lys under. Men I kan se mine biler, hvis I har lyst, og jeg spiller ikke flabet. Jeg viser bare mine biler, mand. Så ja. Så kom så ind i garage, please. Kom nu her. Ikke stop from garagen. Det er Fattons garage. Han er ikke bare kram. Ja, jeg er faktisk en sang. Ja, så skal du sige noget. Og se, det er Fattons controller, hvis I har set den. Og der sidder han så. Ja, mand. Med Angry Birds trøje. Ja, men det er nørd-trøje, mand. Skal jeg ikke spille smart med den der nørd-trøje? Angry Birds. Og se mig. Jeg er bare professionel. Se, mand. Det er min garage. Shuf. Se jeres garage. Shuf, kig på mig, du fuck. Albano. Stolt. Så filmer vi bare videre. Du filmer bare. Og så kan I se mine biler. Og forresten vil I lige se min slik, ikke? Du skal ikke spille flabet, mand. Og jeg er ikke flabet, slap af. Du spiller smart. Ja, det var. Så vi kan se mine biler. I'm in love with the go. Det smager sgu godt, de her. I got it for the lolo. Ja, se en. Kan I se mine biler? Hans grænbiler. Jeg er flottere end dine. Jeg tager min Z-Type, der min T20, som I kan se der. Jeg skal lige tænde en sang. Jeg skal lige tænde orale. Det sidder på orale. Sig det stille, vi skal have orale. I hvad? I hvad? 2 sekunder, der er stav i YouTube. Nej, lad være. Lad være, det er lige meget. Fuck det. Du skal ikke stoppe. Hvorfor skifter du? Lad være, giv mig den. Film mod kameraet. Ande, film. Så starter vi bare. Let's go, shababs. Chili orale. Hvor fuck er den henne, mand? Jeg har tændt orale. Hvorfor er den der ikke? Jeg har tændt orale. Jeg vil have orale. Så kan I se min fede, lækre Z-Type. Vi skal ud og dræbe nogle andre spillere. Gid det var dag, mand. Jeg vil gerne have, at det skal være dag. Du filmer ikke ordentligt. Så går vi bare efter en anden spiller. Vi kan se om det er DF. Den der fucking lille faggot. Vi går over og dræber ham, mand. Jeg kan lige se Jillys sang. Orale. I skal lige finde den, ikke? Wow. I vil gerne se mere fjernsyn, hva'? Se nu den fucking orale, mand. Ja, orale. Der. Orale. Hvorfor er den så svært at finde? Er den blevet væk nu, eller hvad? Den er her. De sidder på orale. Hvorfor? Men den anden... what the fuck, har jeg pussymat til, eller hvad? Pussymat. Hvad? Vent, ups, det havde jeg. Men nu har jeg det ikke mere. Den hedder Decimat. Ikke pussymat. Fuck det, man. Skriv bare i kommentarer. Jeg hader Armin. Fuck ham, med den lille svand. Han drikker øl, han drikker champagne, wallah. Hvad er det for noget, han er muslim? Han elsker. Fordi han fik 4 subs. Armin, YouTube. Hvem? Han elsker Armin. Nej, gør jeg, man. Hvad tror du ellers? Jeg er muslimer, Nej, gør jeg, men jeg har stoppet med det. Jeg har skrevet en fucking dårlig kommentar.
Nu holder du din kæft, altså. Jeg mener, jeg ikke har gjort det. Altså, jeg ser hans videoer. Det er ikke rigtigt, jeg ser hans videoer. Fuck ham, men jeg skrev kommentarer til ham. Altså, like den her video, subscribe, hvis I hader Armin. Fuck ham, den lille svin. Jeg hader ham, mand. Hvordan kan han drikke champagne ham? Det er bare på grund af, at han får 4 subs, mand. Tag dig sammen. Fuck, han har taget en jetdyr. Han har taget en jetdyr. Ret, jeg laver sjov med jer. Og jeg laver sjov med jer. Slap af. Ja, han eksploderer mig. Han eksploderer mig. Stop. Fuck, jeg er færdig nu. Bliver shippet hver dag, bro. Holder op med det. Fuck, han er efter mig nu. Hvorfor fik jeg ham efter mig? Allahu Akbar. Kom herop, mand. Kom herop. Jeg shopper dig. Det er meget god reklame, ikke? Har jeg 40 års fødselsdag? Ved du, hvordan jeg kan lide Armin ham der, mand? Min fætter kan rigtig godt lide Armin. Han elsker ham. Jeg har aldrig set ham før, mand. Det har du sgu da, mand. Nej. Du elsker ham. Jeg ser mere Razi. Ja, Razi, han er grineren. Det er ham, der han er rigtig en. Hvad er det for noget, mand? Hvorfor er det så mørkt, mand? Jeg vil have, det skal være dag, man. Kom så, hack. Jeg skulle have fucking stoppet med Vis din videoen. hackeevner. Nej, jeg er ikke hacker. Ja, du er. Det er dig, der hacker. Hold din kæft. Hør, det er en god sang. Skru op. Folkens, I skal høre, at jeg ikke hacker. Ikke tro på mine fætter. Han er bare shuffet. Han er bare slider. Ups. Det er ham, der går rundt med sine danske venner. Sådan der. Filmer du det? Ja. Jeg springer med Stigo, den fucking spassersyn. Politiet er efter mig. Hører du, han siger Kosovo? Kosovo? Ja. Som Lavi. Han stikker af ham, han skal ikke spille smart. Det mener jeg rammer med Stigo. Vent og se. Og hvis det er, så er der en, der er kosovaner. Han hedder Lavi Kosovo. Fuck ham, mand. Jeg hader Hvis I gerne vil have en irriterende ven, hvis I altså selv er irriterende. Ja. Se det her! Fucking Adam! Stikker af den lille lort. Vent og se, jeg shuffer ham, jeg slider ham. Vent og se. Vent, han har kørt galt, Sådan der, du er færdig nu. Bam! Så du det? Så du det? Jeg eksploderede ham. Så du det? Fik du det med? Nej, du drejede skærmen på PlayStation. Jeg lavede krig mod ham. Jeg mener sigt nogen. Hold den over. Bare hold den med 2 hænder. Hvad vil politiet nu? Holder du den ordentligt? Ja. Der er sammen. Gør jeg også. Men de fik ikke den der med, den der eksplosion. Vi vil drage skærmen på PlayStation. Men du holdt den heller ikke helt ordentligt. Jeg gør. Ja. Fuck politiet, med. Shit. Vent. Hold den med 2 hænder. Han stikker ordentligt af, den lille svand. Ser nu kommer ham der. Han skal ikke spille smart, ham der. Wallah, han er der. Den fucking Adam. Holder du den over? Ja. Fjern nu den der. Det er min video, din. Tag dig sammen om det. Mislik. Tag dig nu sammen. Hvordan er du på rekast? Bam! Så du det? Nej, du fik det ikke, man. Fuck, man. Jo, den var sådan her. Jeg mener, du kan ikke få det. Så har du den, så spiller jeg. Nej, så kom. Jeg vil gerne spille. Jeg prøver det. Hvis du holdt den med 2 hænder, jeg holdt den sgu da også med 2 hænder. Det er bedst, hvis jeg laver den bare med screen, splat screen. Vil jeg komme tilbage nogle om det, eller?
Og hvad er det her ved? Jeg siger sniperen, jeg one-shotter ham. Der er en, der levede. Ja, det var ham, der dræbte dem. Fuck, min bil, den er langsom. Jeg tager den her. Jeg tager den her Mustang. Jeg tager den her Transformers med. Jeg tager den her, man. Den er fucking speed. Min fætter, han købte den her, ikke? Når han købte den, ikke? Han stjal den, og så suner han den fuldt ud. Det er totalt dumt. Og så mistede han den, fordi jeg kom til at eksplodere den. Fordi han eksploderede også min. Men i hvert fald min, den købte jeg med forsikring. Det var der forsikring det bedste. Hvor jeg mener, Hallo, der er nogen, der dansker, der ser dine videoer. Jeg er ligeglad, hvem der ser mine videoer, så bare de liker den. Ham der, han er derovre. Det betyder rigtig meget for ham, hvis I liker med hans videoer. Ja, og like også min fætters videoer. Husk det. Like ham, han laver nogle sjove videoer. Og jeg havde også Det er 24. jeg prøver at købe ham. Nej, Bare hold kamera. Boom. Bro. Det er det, der hedder Fatal 24. Og så fik jeg lige noget nyt. Ja, damn son. Der er der en til ham, jeg skal kill. Han vil gerne lave team deathmatch nu. Nu holder du kameraet. Ja, skal nok. Hold den imod ham. Jeg skal lige finde ham. Ja, det er der sgu da ikke. Jeg skal om bag bakken. Jeg tager min shotgun og one shot. Det er en lille shotgun. Jeg tror, at han står stille, så det bliver nemt at skyde ham. Jeg håber, det kunne blive dag. Jeg laver en video også med dag. Se. Der kan du se. Bam! Skud på ham. Se det der, mand. Så du det der headshot? Det var totalt klassisk, mand. Se, så kommer der en til. Shuf der. Jeg tror, han kommer. 2 sekunder. Politiet der er efter mig. Panserne de er efter mig. De kan ikke ramme mig, fordi jeg løber. Og så løber de også. Nu kan de ikke engang finde mig. Så wallah, jeg mener ham der, ikke? Jeg mener, jeg chopper. Jeg chopper med den her. Chopper. Og hvis jeg ikke chopper ham. Der! Boom! One shot kill. Fuck, der kommer en til. Hold kamera. There we go. Bitches. Det er mig igen. Kan I se der? Det er mit navn. Vent, hvor kan man se mit navn? Det kommer lige om lidt. Der! Fuck, det kan man ikke også se. Fuck det. Lige meget. Men jeg skal lige tjekke nogen her. Ja. Bare hold den helt. Bare hold den fuld. Bare hold den lidt langt væk, så den filmer det hele. Er du syg og god til det her, mand? Hvem fuck er det, der skyder efter mig? Det er politiet lige derude til højre. Politiet. Jeg skyder bedre end ham, der jeg kæmper.